Hej alle sammen, velkommen til den her video. Vi spiller Where is Cassie, og det er part 2. Det er del 2. Sidst spillede vi del 1. Hvis ikke I har set den, skynd jer over at se den. Det var meget uhyggeligt. Og skal vi undersøge videre i del 2 om, hvor Cassie er blevet af. Ej, Sofia, huset vender på hovedet. Ej, hvor creepy. Der ligger en masse nøgler her. Ej, nu skal vi finde den rigtige. Ja, nu skal vi finde den rigtige, okay? Vi samler bare alle sammen her, ikke? Yes, og så skal vi finde ud af, hvor de hører til. Sofia, lad være med at kigge ned, så bliver du hypnotiseret. Nej, det er som en tegnetag, det her. Dette er ikke et mareridt, står der. Jeg synes, det er rimelig meget, det ligner mareridt. Sådan der. Mange der står, drik mig. Ej, du blev mindre. Ej, jeg blev mindre. Det tror jeg også, jeg skal gøre. Oh my god. Ej, du er helt lille, Sofia. Vi går ind i musehullet. Nej, jeg håber ikke, vi møder en stor mus. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Du kan også finde dit helt eget Sanneville Family merch ved at trykke på det øverste link i videobeskrivelsen. Så det her også. Vi skal lige vente. Vi venter lige på de der her. Skynd dig. Yes. Den er creepy, den her musik, Sofia. Nøjeren. Så har jeg allerede nøj på. Nøj. Sidste gang, der fandt vi frem til Cassies ånd. Og det var faktisk her. Og den forsvandt igennem en portal. Og her er portalen. Og nu skal vi finde. Vi skal ind i portalen for at finde Cassie. For at slutte alt dette. Jamen, hvordan ved vi ikke, at komme tilbage igen? Ja, det ved vi heller ikke. Nu er vi igennem portalen, Sofia. Hvad er det? Hvad er det? Det er portalen. Oh my god. Kom, vent på mig, jeg er ikke kommet. Jeg venter på dig. Det er portalen. Jeg står og kigger på dig nu. Jeg er altså ikke kommet. Creepy rum, det her. Jeg er ikke kommet nu. Nej, selvfølgelig ikke. Hejsa. Vi skal op her. Hvorfor vender alting på hovedet? Ej, Sofia. Huset vender på hovedet. Ej, hvor creepy. Hvordan kommer vi så? Hvordan kommer vi ud? Nu skal vi rende rundt på loftet. Ej, hvor mærkeligt. Nej, jeg tror lidt. Nej. Vi skal finde en hammer. Der er creepy lyde her. Så vi skal finde en hammer. Hvorfor skal vi? Vi skal finde en hammer her. Ja. Tror du det? Oh. Der står, at vi skal finde ud af hoveddøren i hvert fald. Du mener, at vi skal finde en hammer? Ja, jeg har allerede fundet. Det var en økse, men... En økse? Jeg kan spørge. Skynd dig, Sofia. Ja, fordi hoveddøren er hernede nemlig. Hvad? Jeg mistede den. Gik den i stykker? Ja, jeg tror, jeg må kun arbejde smadret i. Nå, er der så en anden økse eller hvad? Ja, ellers er den bare gemt sig et andet sted. Du kan åbne alle dørene nu, faktisk. Kan vi åbne alle dørene? Kan vi det? Ja, så finder vi. Der er en økse. Den tager jeg. Godt, så. Vi tager øksen frem her. Far, yes. Kom lige her. Vi mangler. Jeg er 100% sikker på, at der ikke lå en handske her sidste gang. Nej, det gjorde der altså ikke. Nå, den tager vi, når det er, vi skal tage. Ja, hvis vi kan det. Det kan vi ikke lige nu, men det kan være, vi skal senere. Jeg har fundet øksen. Hvor? Hernede ved udgangen. Okay, skynd dig. Må du ikke... Kom, du kan lige lede efter den sidste økse. Jeg tror da ikke, der er to mere. Nej, det var bare det. Perfekt. Hvad skal vi nu? Ja, det ved jeg ikke. Lad os prøve det her. Måske skal vi lige smadre. Ej, det er sådan nogle creepy lyde. Kom. Der er det der Ouija board. Det brugte vi i den tidligere video. Ja, og hvad skal vi må nu? Jeg har fundet en nøgle. Har du fundet en nøgle? Ej, du er så hurtig. Jeg har taget den. Wow. Ja, undskyld. Hvor er du hurtig, mand? Hvor fører den hen? Jeg vil gerne lige hive i håndtaget. Det er en husnøgle, står der. En husnøgle. Hertil? Ikke hertil. En husnøgle. Det er hernede. Det er hernede. Sofia, du åbner døren der. Det er ikke en dør. Jo, det er det. Du åbner den der. Hvorfor skal man altid blive smækket? Hvor fører den hen? AAAAAAH! Sofia. Der ligger en masse nøgler her. Nej, nu skal vi finde den rigtige. Ja, nu skal vi finde den rigtige, okay? Ukendt nøglenummer, et eller andet, dit og dat. Vi samler bare alle sammen her, ikke? Yes, og så skal vi finde ud af, hvor de hører til. Ukendt nøgle. Nej, jeg har bare én nøgle på alle døre. Ja, der er ikke andet for, Sofia. Ja, det ved du hvad? Vi har samlet alle sammen op. Ukendt nøgle nummer 1. Jeg har fundet noget, men jeg har taget nummer 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Far, ja? Hun stod derinde. Der har du åbnet den der dør. Har jeg åbnet dør? Ja, du har åbnet den. Ej, der er et ur. Tag den, pas på. Hun er der. Jeg så hende, da du åbnede. Den her dør? Oh my god. Har jeg åbnet alle de... Ja, du har... Nå, vi skulle finde den rigtige nøgle. Nå, ja, der er en nøgle herinde. Okay, jeg har brugt den. Ja, jeg har brugt en masse af mine nøgler, kan jeg se. Det er nummer 8, det her. Der er en... Hvad er der herinde? Den er låst. Den kan du åbne, tror jeg. Ja, det er også den, jeg skal åbne. Nej! Hun var derinde, Sofia. Hvad? Ja. Nå, ja, hun er forsvundet. Jamen, jeg kan ikke åbne døren. Nå, der er en potplant. Jeg har en potplant. Far, hvor er du? Jeg er her. Er du gået ud? Nej, jeg er her. Jeg har en... Kan du åbne denne her? Sikkert. Den må du gå åbne. Nej. Jo, du åbnede den. Og den næste dør. Der er ikke noget. Åbne herinde. Vi skal bruge
Hallo? Ja, så åbner du den der. Du behøver slet ikke tage nøglen frem. Den vælger selv den rigtige nøgle. Den kan du ikke åbne. Kan du åbne den næste? Jeg kan prøve. Nej, jo. Der ligger endnu en. Der ligger en nøgle. Ja. Nummer 12. Ja. Ja, jeg prøver at tjekke det. Ja, der er den dør herovre. Nope. Prøv herovre. Så ligger der garanteret en nøgle herinde. Garanteret. Ja, jeg tager nøglen. Der var nemlig en nøgle. Og så er det nok hernede. Og du må gerne gå først, fordi du skal have det på kameraet. Ja. Oh. Oh my god. Hvad er det, ej, det er ligesom en tegneserie. Ej, ja. Sofia, lad være med at kigge ned, så bliver du hypnotiseret. Ej, det er som en tegneserie, det her. Dette er ikke et mareridt, står der. Jo, det er det jo. Jeg synes rimelig meget, det ligner mareridt. Hvad skal vi jeg her? Jeg tror bare, det malede væk før. Jamen, hvad skal vi dog? Kan vi noget? Kan vi noget? Åh, tror du, vi skal sætte potteplanten herover? Nå, ja. Hvor fandt du potteplanten? Jeg kan ikke finde noget. Og uret! Og uret! Det eneste ur, jeg kan se, det er lige det der. Men hvad skal jeg gøre med det? Det er, hvor der skal stå et ur lige der. Potteplante her måske? Der er et ur lige der. Et rødt ur. Men det har jeg været over. Nå. Det vil ikke tage imod det. Så må du gemme på det. Hvad står der? Skal... Hun er fanget i denne verden, står der. Ej, du er på rette vej. En øv. Du er på rette vej. Hvad søren skal jeg med den potteplante? Er jeg blevet botaniker nu, eller hvad? Nej, jeg forstår det ikke. Hvor er du henne? Min dør. Hvad var det? Der skete noget. Jeg kom af med min plante. Stak jeg den ind i skabet her? Nej, du skulle bare gå ind i det. Det er derfor, at du skulle stikke den ind i væggen. Ej, det er forvirrende. Det er forvirrende, det her. Jeg kom af med potteplanten, men jeg ved ikke helt, hvordan jeg kom af med den. Nej, kom nu bare. Vi skal finde de der ting. Du behøver ikke tænke på det. Nå. Altså. Ej, hvad skal vi dog stille op med det ur her? Ja, hvad med smykket der? Og det smykket, er der ja. Heller ikke på hovedet. Nej. Er det, det er også det. Ja, for der er en dør her, der er lukket. Det er mærkeligt. Vi skal bruge en nøgle. Hvor? Har du en nøgle? Nej, jeg har ikke nogen nøgle. Oh my god, så skal jeg finde en. Ja, det har du ret i. Men den kan vi slet ikke åbne, den der. Den kan slet ikke åbnes. Nej, hvad skal vi nu med det ur her? Er det herinde? Åh, der er et ur her. Nej, far, jeg er allerede. Nej. Jeg ville have taget det, hvis jeg kunne. Ja. Jeg tror altså, vi skal ned i det rum der, Sofia. Jamen. Nå, tror ikke, vi skal prøve at gå herned igen? Jo, jeg er allerede gået derned. Ja, også mig. Jeg ved seriøst ikke, hvad vi skal hernede. Kan vi ikke åbne den der dør? Jo, prøv du at åbne døren. Jeg kan ikke åbne den. Makker. Hvad står der på det her skilt, far? Der står, dette er ikke et mareridt. Og hvad står der derovre? Hun er fanget i denne verden. Og hvad med her? Du er på rette vej. Oh my god, jeg tror, du ville være noget, der hjælper os. Det hjælper os jo overhovedet ikke. Ja, hvordan kommer vi ind ad den dør? Er det fordi, jeg render rundt med et ur, og jeg ikke kan komme ind? Nej, se, det er jo det, der er problemet. Det er en tegnefilmsverden, den her. Vi kan ikke gøre noget med den. Men det der smykke er det eneste, som der er på jorden. Så jeg tænker, hvorfor kan vi så ikke tage det? Fordi vi må jo kunne tage det, hvis det er det eneste, som ligger. Ikke på hovedet. Ja. Men jeg kan ikke. Nej, det kan jeg godt forstå. Jeg forstår ikke det der ur. Hvorfor kan jeg ikke komme ind med det ur? Og jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke kan finde ud af det. For søren da. Hvad skal jeg stille op med det ur her? Jeg prøver også lige at gå herned. Det er ikke så creepy, når vi ikke kan finde ud af det. Du er på rette vej. Måske skal vi stå og kigge ned her. Er det fordi, jeg skal trykke her? Nej. Nej, det er ikke det ur. Kan du se farverne? Åh! Oh. Så du det? Ja. Nå, vi skal stille det der, hvor det passer. Ah! Jeg kunne stille det, Sofia. Jamen, hvordan kunne jeg det? Det eneste, jeg ikke forstår, er, hvordan finder vi tingene? Og så stiller jeg potteplanten der. Er det hende, der er den anden, som der har fundet alle de her ting? Cassie? Jeg ved det ikke, men hvad tror du, der skete ved, at jeg stillede tingene der? Nej. Er der kommet nogle flere ting? Nu kan vi måske tage det der smykke. Ja, lad os prøve det. Lad os prøve. Det var ikke der. Det var ikke der. Nej. Nej, det kan vi stadig. Det kan vi ikke. Jeg forstår det ikke, fordi det burde jo være på hovedet sammen med skabet. Hvad er det her? Jeg synes, vi mangler lidt nogle hints, ikke? Ja. Nå. Ja, hvad hjælp det, Sofia? Vi er på rette vej, står der. Skal vi tage nogle ting herinde fra ryggen, ved du hvad? Jamen, det var det, jeg tænkte, men... Hvad skete der? Hvad skete der? Jeg gik ind i en plante. Gik du ind i planten? Ja, jeg gik ind. Jeg gik prøve at se, om jeg kunne tage den, men det kunne jeg ikke, så tændte lyset og slukket. Ellers var det dig, der gjorde noget. Jeg har ikke gjort noget. Nej, det kan være, at håndtaget gik ned. Hallo? Hvad er det? Der er åbent. Hvad gjorde du? Jeg gik ind i planten. Kan det være, der var en knap? Ja, det må der da have været. Jeg ved ikke, hvad det var. Oh my god. Hvad er det her for en knap? Ja, det er knapper. Er det Cassis køkkenstol? Far, kan du ikke se, der er knapper rundt omkring? Jo. Hvad skal vi med knapperne? Prøv at klikke på. Det er Cassis køkken. Er der nogen... Den er låst. Den. Er der en... Nøgle. Hvad er det her? Hvad? Er det noget, hun drikker? Oh my god, jeg tror, det er gift. Og hvad er det her? Jeg har fundet en skål med vand. Skål med vand? Prøv lige. Skal jeg sætte den herude, eller hvad? Der er flere skåle. Kan vi tage skålen nu? Hvordan tager du dem? Ja, jeg kan se, der var sådan en knap. Hallo? Du skal sætte den herover, tror jeg. Sæt den her. Jeg kunne åbne døren. Nej, den er låst. Du skal stille den herover, tror jeg. Prøv at sætte skålen herover. Åh, du putter den ned i flasken der. Jeg har fundet en til med sort noget. Med noget sort. Men hvorfor kan jeg ikke samle det om? Det brugte du for langsomt.
Ej, hvor du hurtig, mand. Hvorfor kan jeg ikke gøre noget her? Var det fordi, det var dig, der åbnede døren? Nej. Ja, kan du se alle de kopper, hvor der tænker selv er noget i? Ja. Så vi skal finde den rigtige, jeg har allerede fundet. Åh, der er en her. Men du kan ikke tage dem. Hvorfor kan jeg ikke tage dem? Fordi du skal finde den rigtige. Det er den rette, og det er den rigtige rækkefølge. Okay. Åh, på den måde. Yes, jeg har fundet den sidste. Er du klar? Godt. Ja, du skal tage den frem. Nu. Kom nu. Sådan der. Vi mangler en. Nej, det gør vi ikke. Der står, drik mig. Drik mig, så du drikker den. Jeg drikker. Ej, jeg blev mindre. Så tror jeg også, jeg skal gøre det. Oh my god. Ej, du er helt lille, Sofia. Hej, Sofia. Kom. Kan vi... Nå, nu skal vi trykke på knapperne. Der er en musehul. Der er musehul. Nå ja. Nej. Kan vi trykke på knapperne her? Der er altid sikkert lækker. Utrolig meget. Ja. Nej. Kom, vi skal det er fordi, du glider på gulvet. Nej, vi skal gå ind i musehullet. Vi går ind i musehullet. Hvorfor glider vi? Oh. Ej, jeg håber ikke, vi møder en stor mus herinde. Kan vi komme herind? Nej. Ej, du kan altså ikke komme herind. Du kan ikke komme ind i musehullet. Så skal vi nok trykke på knapper. Jeg tror, vi skal trykke på knapperne på samme tid. Tror du det? Nej, måske skal vi løbe ind i dem. Åh, oh, ja, du har ret. Du skal trykke på dem. Far, jeg kan trykke dem. Ja, du kan trykke på dem. Jamen, jeg kan ikke slippe ud, der er noget. Oh, jeg trykkede på en. Du har trykket på en. Hvad skete der? Åbne musehullet? Nej, jo, musehullet åbnede. Men jeg fandt den sidste. Ja, tryk på den. Kan du? Ja. Wow. Nå, nej, det er for svært. Lad os gå ind i musehullet. Kom. Far, jeg glider. Ja, man glider nemlig. Jeg kan ikke komme ind, far. Jo, sådan der. Så kom Sofia. Åh, du blev stor. Sådan. Der står, Cassie må være her i nærheden. Prøv lige at se her. Far, du har... Jeg fandt en gang. Fandt du en gang? Ja, det er en liberal. Ej, vent lidt. Vent lidt. Skal vi finde hende? Prøv at se her. Du skal finde... Jeg tror, vi skal åbne døren her. Tror du ikke, vi skal det? Jo, hvis... Sofia! Far, kan du godt til mig? Jeg kan ikke finde dig. Kan du ikke finde mig? Hvordan skal jeg finde dig nu, hvis du ikke ved, hvor du er henne? Jeg har fundet en knap. Ja, tryk på knappen. Ja, jeg trykker. Jeg prøver at se. Okay. Jeg prøver at se. Så skal den gerne blive... Yes, du har fundet den ene. Perfekt. Hvordan ser sådan en knap ud? Den er bare rød. Den er bare rød. En rød knap. Okay. Ah! Der er ikke mere dernede. Okay, kom så kigger vi her. Eller hvad? Hernede har jeg lige været. Så længe... Der er en rød knap hernede. Så længe Cassie ikke... Yes. Godt, der er to. Yes. Nej, nu sker noget uhyggeligt. Nej. Det er så uhyggeligt, Sofia. Jeg har fundet en. Så mangler vi kun to. Ej. Kan du høre, der er sådan nogle viskelyde? Jeg tror... Den har du trykket på, den her, kan jeg se. Oh my god. Jeg mistede stemmen af det. Jeg ved ikke, kan du høre her, hva'? Jo, jeg kan godt høre, at du har mistet stemmen. Oh my god. Nå, så må det være den anden vej, ikke? Ja, vi mangler to. Jeg er bare lidt bange. Hej! Nå! Har du dårlige nerver? Mm. Der er en hernede. Så mangler vi en. Ja, det kom. Jeg blev bange. Nej. Jeg kan ikke lide det, Sofia. Det kan jeg heller. Det er så creepy. Er det hvad hernede? Ej, seriøst. Vi mangler kun en. Jeg er glad for, at hun ikke løber efter os. Ja, det er det også. Hvor kan den sidste være henne? I don't know. Nå, vi leder efter den sidste knap. Ej, seriøst, vi mangler kun en, Sofia. Ah! Altså, jeg synes, jeg har været alle steder. Okay. Kan det være, at vi skal trykke på den over døren? Nej. Bare, har du tænkt på det? Nej. Jo, du skal trykke på den i midten, Sofia. Oh my god, det var da snyd. Boom. Det var da snyd. Det var snyd, mand. Hvor er der fodspor for? Åh, nej. Hvad er det? Der står, det er en usynlig labyrint. Så vi skal følge sporene her. Okay, vi følger bare fodsporene her. Sådan der. Ja. Er der mad? Op her. Den her vej. Ja, du er næsten mad. Ej, hun kommer garanteret nu. Helt sikkert. Nej, der er hun. Står der. Hvad? Og jeg er så glad for at se dig, siger hun. Jeg skal finde en nøgle. Du skal tage lyset, siger hun. Jeg vil også gerne lyset. Nej. Hvad er det? Vi skal tage lyset, og så skal vi gå tilbage og... Ej. Vi skal gå tilbage til huset. Hvorfor? Det er den der perlehalskæde, vi skal have. Ej. Jo. Jeg har sagt det hele tiden. Du skal bruge lyset til at brænde den. Så skal du komme tilbage. Skynd dig. Vi har ikke meget tid. Vær forsigtig. Kom, så skynd dig dog. Hvordan kommer vi? Men skal vi klare labyrinten igen? Jamen, du kan jo ikke komme ind igennem musehullet. Nej, det kan være, det bliver mindre, altså. Det ved jeg ikke. Hvordan kommer vi igennem musehullet? Nå, vi er bare nødt til at prøve her. Vi skal bare skynde os i hvert fald. Ja. Ej. Hallo. Jeg kan heller ikke rigtig komme tilbage her. Ej, det er lidt forvirrende. Jeg kan ikke komme tilbage. Jeg kan ikke komme tilbage? Jeg tror, du er kommet ud. Hvad? Hvordan er du kommet helt derover?
Sådan, jeg er ude. Men far, jeg kan ikke komme ud. Ellers så skal du bare stå og vente. Så løber jeg ned og henter det. Okay. Skal jeg gøre det? Ja, skal okay. du. Jeg skynder mig. Men jeg spørger, du ikke dør. Ja. Okay, tilbage til huset. Tilbage til huset. Jeg tror også, at hun gælder lidt chok lige om lidt. Jeg får sikkert lidt chok om lidt. Det er jo det, jeg ikke med. Ja, vi skal finde perlehalskæden, og så kommer jeg tilbage til dig. Hvis du dør, så kan jeg ikke. Hvor er perlehalskæden? Er det herinde? Ja, det er der. Det er herinde. Ja, yes. Sådan. Åh, oh, nej. Så skal du skynde dig tilbage. Ja, du skynde dig. Tilbage. Nej, efter dig. Jeg må skynde mig tilbage til Cassie-stående. Men nu kan jeg jo ikke finde tilbage, far. Nu dør jeg. Nej, fordi jeg fanger lidt renten, du. Jeg kommer ind til dig nu. Jamen, jeg dør jo. Hvorfor? Hvis jeg ikke kommer over til Cashy. Vi begge to skal være der. Ja, du følger bare med mig. Ja, jeg kan ligesom ikke gå nogen steder. Sådan der. Bare følg med mig. Og til gengæld har du dit lys, jo. Du skal den her vej. Ja. Og så skal vi op her, på en eller anden måde. Hvad skal vi her? Jamen, så skal vi ned her, tror jeg. Ja, sådan der. Yes. Skønt. Vi skynder os tilbage til Cashy. Er du med? Ja. Godt. Nej, altså, jeg er der. Nu skal du høre, hvad jeg har at sige. Vi er i en overnaturlig verden, som er blevet åbnet af Ouija-bordet. Jeg har lavet en deal med ånden. Hvad er det? Det er noget med, ånden har prøvet at ødelægge den naturlige verden. Nu da vi har ødelagt 5 besatte ting. En af de døre her, de fører ind til den celle, jeg sidder i. Jeg ved ikke, hvilken. Vælg en. Vi tager hver sin. Okay, du starter. Jeg tager den her. Vi skal finde en nøgle først. Nej, jeg skal bare åbne. Skal du bare åbne? Kan du åbne? Jeg håber, det er den. Fører den der til? Ja, det gør den. Ej, hvor godt. Jeg kommer. Men jeg kan ikke komme ind. Ja! Yeah. Ej, oh my god, det var nemt. Lad os se at komme ud herfra. Venstre er altså løsning. Eller højre, det kommer alt på væggen. Det var altså godt valgt, Sofia. Wow, jeg tror, vi klarer den. Cassie, jeg er så glad for, at du er tilbage. Ja, du er helt rød i hovedet, mand. Hvad skete der? Hvor var du? Jeg har været så bekymret. Det er en lang historie. Glad, men vent lige et øjeblik. Åh, nej. Tusind tak for at redde mig. Det er dejligt at være tilbage og i sikkerhed. Jeg er glad for, at du kom og fandt mig. Ellers ville jeg stadig være fanget, hvis det ikke var for dig. Jeg har lært min lektie, og jeg vil ikke gøre det igen. Det er godt at have en klog og god ven. Wow, Sofia, så klarede vi det, mand. Det var uhyggeligt, hva'? Tak fordi I så med på den her video. Håber, I synes, den var spændende og uhyggelig, og ja, jeg synes bare, det var en rigtig, rigtig god historie. Og sjov. Og spændende, og woo! Tusind tak, fordi I så med. Hej hej! Hej hej!